Velkommen til online smagning, og med smagnings, temaet er alderens betydning, fadets betydning, styrken på whiskyen, hvor jeg har fundet 4 forskellige destillerier, som vi har taget 2 aftapninger fra hver, for ligesom at prøve at mappe det op mod hinanden. Også velkommen til jer, der sidder her i lokalet, sammen med undertegnet. Jeg er fjols til navn. Jeg ved, Michael sidder herovre, og han skal give flødeboller, fordi hans telefon ikke slår på lydløs. Og så har vi Christoffer herovre, og så Kenneth. Ja. Var det sådan, det var? Ja. Og så midtermanden. Gert og Jan. Velkommen til jer også. Det er hyggeligt, at I vil være med her. Nu må vi så se, hvor hyggeligt det er bagefter. Så. Men sådan det er jo. Men sammenlagt så er det i hvert fald 8 dramme, vi skal igennem. Og nu er reglen jo den, at kan man ikke lide det der i glasset, så behøver man ikke at drikke det. Og når vi nu går i gang, så går jeg lige ind og finder nogle pipetter, fordi det har jeg glemt at få på bordet også, kan jeg se. Hvis man nu skulle have lidt vand i sin dram. Yes. Hvis der er nogle spørgsmål undervejs, så bryd ind. Det gælder både her ved bordet selvfølgelig. Og der står en mikrofon der, som man kan gribe i forbifarten og tale til. Ikke tale ned i, men tale til. Og ude i stuerne, hvis I har nogle spørgsmål eller kommentarer eller noget undervejs, så ræk en hånd op eller lidt andet, så vil Claus sørge for, at I kan komme til ord i hvert fald. Det er hans job. Yes. Skal vi ikke bare gå i gang? Det synes jeg. Er I klar? Ja. Jeg er nemlig så klar. Vi har snydt lidt hjemmefra, ligesom TV-kokken. Vi har hældt op her på forhånd for en lille time siden, så de ikke står og dampe en lille smule. Det er jo højoptaget noget af det, så det kunne måske være meget rart, at lige bliver dampet lidt af. Men vi starter i hvert fald fra højre fra min side her, det er så venstre fra jeres side af ved bordet her. Balblair, 10 års på 57,1%, som har lagret på et Oloroso Hogshead. Det er den første, som I har til venstre i jeres serie. Den skal vi så prøve at mappe op mod en Balblair igen, sjovt nok. 9 års, ligeledes været på Sherry, det er så Sherry Octave, den har fået en finish på 66,1%. Og til Peder, der sidder ude i Ringkøbing, det er så fra Highland. Det var det, du spurgte om sidste gang. Hvad er Oloroso? Undskyld. Hvad er Oloroso? Oloroso, det er en Sherry-type. Okay. Det er typisk Oloroso eller PX, man lager whisky på, eller laver en finish på. Men der kommer mange andre sjove sherry-typer til det. Han har nævnt seneste år, blandt andet Amontillado og Porto Taccardo, som jeg har leget en del med de røget whisky i hvert fald. Yes. Skal vi prøve med at nose de 2 første? Se, hvad vi kan finde ud af. Og bryd endelig ind, hvad I synes derude om de enkelte dramme, hvad I kan dufte, hvad I synes, de smager, om I kan lide det, ikke kan lide det, eller et eller andet. Jeg kan også fortælle en sjov historie, hvis det er også velkommen til. Vi skal jo trods alt sidde her i 2,5 timer, afhængig af mange spørgsmål der. Der er ikke så meget duft, synes jeg. Nej. Der er ikke så meget duft, synes jeg. Kan I høre, hvad de siger ude i stuen? Ja, det kan ikke. Det kan de godt. Der er ikke så meget duft i etteren, nej. Der er væsentligt mere duft i toeren. Jeg skyder, fordi der er ingen duft på etteren, men den smager helt vildt. Det var dejligt at høre. Nu ved jeg jo, at Christoffer han har en lille svaghed for det her destilleri, så det vil undre mig meget, hvis han ikke kunne lide bare den ene af dem i hvert fald. Nej, det smager godt. Men det er sjovt at nævne det med, at duften er ikke det, man får i munden, når man smager på etteren. Altså etteren er mere markant i smagen, end den er i duften. Ikke? Og det viser bare, at whisky behøves ikke nødvendigvis at hænge sammen duft- og smagsmæssigt. Det kan godt være forskel på det. Ja, den dufter meget mere power. Meget mere power på, meget mere kraftig i duften. Det er godt. Jeg ved ikke, om det er voldsomt at sige, men det er lige for, jeg synes, den lugter en lille smule tequila. Nummer 2. Ja, okay. Ja. Synes jeg. Ja. Har han ikke sådan en tequila-duft? Nu er jeg ikke store tequila-drikker, men... Jeg har fuld tequila mange gange, og det gør jeg ikke længere, men jeg synes, den har sådan en tequila. Ja.
Nå, skal vi smage? Har I smagt på det derude? Peder, han er godt i gang, kan jeg se. Men om ikke andet, så vil jeg i hvert fald sige slanchi, og lad os få en god aften. Slanchi. Mm. Det er godt, det her. Det smager godt, det er dejligt. Jeg finder lige nogle pætter til jer. Nogle kraftige, der holder op. Utroligt. Det er etteren her. Ja, etteren, der er god smag i det. Det har også noget at gøre med det alkohol, der 56% alkohol. Det er jo. Hvis I vil have en dråbe vand i for at se, hvordan den udvikler sig. Den rammer heller ikke tungen på samme måde. Nej, den anden, den kunne du smage bag. Den glider lige direkte. Hvad siger du? Giver den gennem halvdelen, han sætter sig til. Ej, det var godt nok ærgerligt. Forfærdeligt. Sevens også. Så må du nøjes med den, eller slås med den. Jeg har sådan lidt med, jeg synes altid det med vand i, det er bedre til dem, der er højt producenter, der gør noget ved, og så med røg. Ja. Dem, der ikke er røget og ikke hugget, synes jeg ikke gør en skid. Nej. Altså, det er jo meget forskelligt, hvordan vandet det agerer i den enkelte whisky, kan man sige. Ja. Men det du gør, det er i hvert fald på de her aftapninger, som vi skal smage på i aften, og det som jeg typisk har i butikken, det er jo non-filtered. De er ikke nedvandet. Nej. Og det betyder, at de naturlige olier er i whiskyen stadigvæk. Når man så kommer og dråber vand eller to i, så bryder man den her olielegering, som jeg kalder det, i whiskyen. Og det frembringer mere duft og lidt mere smag. Ja. Tager det ikke også lidt toppen af den første sprit? Jo, det tager toppen af spritten også, ja. Afhænger meget af vand, der kommer i selvfølgelig. Ja, det er klart. Men jeg plejer at sige, i en dram af den størrelse, som vi hældte op til her i aften, En dråbe eller to? en eller to dråber, så vil man typisk kunne både dufte og smage forskel. Der er ikke meget duftforskel på den første balblære her. Men det kan man ikke ødelægge, hvis der ikke er rigtig. Der er forskel på smagen. Med jeg lige en dråbe i den. Hvad er det her? Hvad siger I derude? Der var nogen, der havde en kommentar, eller? Men det er ikke rigtigt, altså det kilder. Man kan tydeligt mærke den der. Nej, det synes jeg ikke. Synes du ikke det? Nej, det er Kunne du ikke dufte den? Tequila? Jo, den er ikke i tequila. Den mexikanske. Hvad siger I derude i stuerne? Har I prøvet har I prøvet på lidt vand i? Det er mere ekstra syntetisk Ja. end tequila. Ja. Mescal. Mescal, siger vi i stedet for. Ude i stuerne, har I prøvet at komme lidt vand i den første og nummer 2, for at se, om det giver noget? Ja. Giver det noget? Lidt. Ja, det giver dig. Bestemt. Den kan ikke køre. Nej, mere rund i smagen, altså den der skarpe sprit, den ligesom den bliver dæmpet lidt. Mere smag, Ja. så synes jeg, etteren, den ligger, den kan du... Og det er bare ved en enkelt dråbe, det er fantastisk. Toren, den er... Der skal ikke ret meget til, nemlig. Ja, den Nej. er smager. Kristoffer. Der skal ikke ret meget vand til for at gøre en forskel. Og det er ligesom det, jeg gerne vil illustrere med sådan en smagning her i hvert fald, det er, at man behøver ikke komme vand i, men hvis man kommer en lille smule vand i, så udvikler whiskyen sig faktisk ret meget. Mm. Hvad med toren? Har I prøvet med vand der i år? Og gør det en forskel? Gør det noget godt ved den? I er ikke kommet til den endnu? Nej, okay. Det er bare mig, der har travlt. Okay. Ja, det ligger nu. Den er helt anderledes. Sådan kan Det gør det også. Det er meget mere sherry-tone. Blød og lækker. Ja. Jeg synes, den er blød og lækker den første. Den her, Ja, det er virkelig enig også. Nej. Claus, skulle du prøve at sætte ind på flaskerne dernede? Jeg synes, den er mere blød toren. Ja. Etteren, den sætter i... Jeg tror, Det er lidt smag. Okay, hold lige. jeg prøver lige at proppe lidt vand i den. Det var anderledes. Toren. 1%. Toren, den ligger på 56,1, var det ikke sådan? Jo, det er næsten det samme. Ja. Men det er lidt sjovt med de to Blytheville her, som begge to har været på sherry, og begge to ligger på 56, at de smager så forskelligt. Og så kan man så diskutere, hvad er det, der gør det? Og det vil typisk være, min kommentar på det vil være på det, at det er jo to vidt forskellige whiskyfad, de har lært på, eller tidligere sherryfad, de har lært på. Og der er forskel på, om det er et refill, eller om det er et first fill.
Derudover så har det jo stor betydning for, hvad er det for en bødker, der har haft med det her fade at gøre. Og ikke mindst, hvad er det for et vinhus, der har haft fat i de her fade før med sherry på. For der er kæmpe forskel på sherry, ligesom der er på whisky generelt, kan man sige. Så er der også stor forskel på sherry'erne. Når jeg recasker et fad whisky, som jeg har købt, som jeg synes, det skal over på noget sherry et eller andet, jamen, så er der et sherryhus, jeg køber fade fra. Og det køber kun derfra. Dels fordi jeg ved, at de er tæt, og så ved jeg, at de smager sherry. Så det er ikke noget, man skal fuldlære en 15-20 års whisky på, fordi så dør baby altså totalt. Så vil jeg lige godt bare købe en sherry, som har nogle høje procenter i. For du kan ikke smage destilleri bagefter. Okay. Den overtager Den overtager fuldstændig. Og hvis I har lyst til at se det, så kan jeg demonstrere det. Ved et fad, som jeg har lagret 7 måneder på et first fill sherryfad, så turde jeg ikke give den med. Okay. For den blev meget mørk efter 7 måneder. Så mens jeg nu nyder 1'eren og 2'eren her, så kan jeg lige prøve at finde en fadprøve fra det fad. Så skal jeg prøve at vise jer forskellen. Det er Hogsheads og på den første år, og nummer 2, det er en finish på et octave, og et octave, det er jo på det her 50-60 liter. Et lille fad, ja. Sådan en lille en. Den kan I så ikke se ud i stuen, når jeg peger ned på gulvet her, men der står sådan en lille octave-fad herom. Og jo mindre fadet er, jo hurtigere indvirkning får det på whiskyen, fordi at den er i større berøring, kan man sige. Men tilbage til det her med sherryfadene. Den fætter, vi har her, jeg ved ikke, om du vil prøve at zoome ind på den, Claus. Bare på whiskyen, ikke på mig. Den så sådan her ud før. Og efter 7 måneder, så den sådan her ud. Hvad var det for en octave? Nej, det er ikke en octave. Det er et first fill Oloroso Sherry Oloroso Hogshead. Men det viser en lille smule om, hvad man kan gøre på 7 måneder, hvis man har fat i det rigtige fad, kan man sige. Ikke? Den her, den er så kommet over på den efterfølgende. Så nu er det et second fill. Den har været her på i 2 år. Og det var 7 måneder den. Ja. Så 7 måneder på den her, og 2 år på den her. Så der går også noget af. Der farve af. Der går noget farve af, der går noget smag af, jo mere man bruger fadene. Ja, det er klart. Men det var lige for at vise, at der er altså stor forskel på, hvad det er for nogle fade, man bruger, og hvor mange gange man har brugt før. Hvilket vinhus kommer de fra, og så videre. Ja, jeg synes, der er mærket duft. Er det kun min, der er det? Nå, har I smagt på toren? Det har I garanteret. I har snydt hjemmefra som en tv-klokken. Jeg har ikke smagt på den nu. Svanti. Svært. Fandme også godt. Ja, den er god. Den er mere tung. Jeg Sherry-agtig. synes, den er mere blød. End den første. Jo, men den smager mere sherry. Ja. Den første var lidt mere... Ja, det er lidt noget. Smager mere sherry. Lidt mere skarp i det, eller hvad du siger. Så havde den ikke så meget duft som den anden. Er det så den samme, du har fyldt på anden gang? Eller, Det her det er 2 forskellige... Begge to, det er ikke. Nej, det er 2 forskellige... To forskellige makes, ja. Første gang, der kom vi mortlak på. Og anden gang, der er det et lowlands destilleri, a.k.a. Glenkenchie. Okay. Det kommer selvfølgelig ikke med på videoen, men... Jo, den spiseseddel, jeg får udleveret her ved bordet, der kan man skrive på, den kan jeg lide, den kan jeg ikke lide, eller nogle noter, hvad man nu har lyst til. Wow. Priserne, de står på flaskerne deroppe, Claus, hvis du lige prøver at zoome ind på den igen. Det kan man måske ikke se. Den første Black Athol, den er på tilbud. Der står 1095, er det ikke sådan? Jo, Ja. 55. Ah, okay. Den er på tilbud i hvert fald til 791,25 i øjeblikket. Det er fordi, vi giver 25% på alt, hvad der kommer fra The Single Cask. Nummer 2. Hvad står prisen på den, Claus? Jeg kan ikke læse det herfra. 985. 9,85. Tak for det, Kent. Du må gerne komme igen en anden gang. Der er 25% på os.
Der er altså ikke 25% på, sjovt nok, nej. Det er en Claxtons aftapning, det er ikke en Duncan Taylor aftapning eller en single cask, så dem er der ikke 25% på. Nej. Så hvis du er heldig, så er det udsolgt, inden der kommer tilbud på dem på et tidspunkt. Ikke? Ja, tak. Ja. Hvad siger I set derude? Var det noget, der kan bruges? Smager godt. Det smager godt. Er der noget, du ikke kan lide, Peder? Så får du ikke meget mere. Ikke endnu da. Er du godt? Skal vi fandme komme langt, ikke også, Peter? Men det er jo ikke til at vide, jo. Nej, man kan jo nu. Hvis I nu skulle rate dem ude i stuen derude, af de to første her, hvad for en var så bedst i jeres optik? Det var bedst. Toren. Toeren, Peter. etteren, det er spredhavl. Ja, nok på to. Det viser jo den diversitet, der er i whisky, at nogle ting kan nogen lide, andre ting kan andre lide, og så er der nogle tredje ting, som alle kan lide. Men hvad for det år der? Gør det så meget, at den er en år yngre? Eller en år yngre? Hvad skal man sige, alderen, som du er inde på, Christoffer, her, 9 kontra 10 år, det giver nok ikke så meget. Nej, det er en år. Men det kommer også an igen på, hvad for en fadtype der lager på. Jo. Fordi havde Claxtons aftapning, det som har været på en finish på det her Octave sherryfad, havde den fået et år mere, så den går på 10 år også, så har den garanteret fået for meget sherry. Så hvis nu de begge to er født på refill hogsheads, altså noget, som er brugt tidligere til whisky-lagring, og så kommer over på forskellige tidspunkter på noget sherry, og det er også forskellige sherry-typer. Den første har måske været formentlig en refill, og jeg er ret sikker på, at Claxtons det er en first fill. En first fill, den giver meget mere smag, meget mere farve. Det kan udligne måske. Jeg tror, det udligner sig, ja. Så med det kan man sige, at en 9 års kan være lige så god som en 10 års. Afhængig af, hvad for fad det har været på. Ikke? Nu her til den 22. november, det er lige om snart, der aftapper jeg den yngste whisky, jeg har aftappet til dato. Det er 3 år. Og en dag. Og den er stadigvæk på anden del, så man kan stadigvæk nå at hugge sig en anden del på 2 flasker inde på shoppen. Det er destilleri Crafty. Det er et relativt nyt destilleri. Det er så lige blevet omdøbt her for et par måneder siden til Galloway Distillery i forbindelse med, at Sam Hewen han opkøbte over halvdelen af destilleriet, fordi de har produceret den her whisky, gin og vodka, der hedder The Sassenach i forbindelse med Outlander-serien på Netflix, som jeg også har i butikken i øvrigt. Ikke Netflix-serien, men whiskyen og ginen. Og vodkaen kommer her om 14 dage. Så skiftede de navnet ud til Galloway Distillery i stedet for. Men jeg er den eneste, der får lov til at købe et fad whisky på destilleriet som erhvervsdrivende. Ellers er det kun solgt til privat. Og jeg bliver den første aftapper af et fad derfra. De fleste, der har smagt fadprøven her i butikken fra Crafty, når de ikke har vidst, hvad det var, ikke hvor gammel den var, de skyder den til at være et sted mellem 10 og 12 år. Der er ikke lige. Det smager fantastisk. Men som sagt, der er stadigvæk nogle få andele tilbage. Jeg tror, der er en 6-7 andele tilbage på shoppen eller sådan noget, så kommer der ikke flere. Eller der er ikke flere, fordi resten det gemmer til butikken. Så. Yes. Er der nogle spørgsmål derude? Har I nogle spørgsmål ude i stuen derude? Har jeg lige her om lidt. Ja. Skal vi vente på dig, eller skal vi gå videre, Peter? Ja, I går bare vi går videre. Okay. Modtaget. Så springer vi til destilleriet Osrojsk. Og det er en af de få destillerinavne, som jeg godt ved, jeg ikke kan udtale rigtigt. Så hvis der sidder en derude, der kan udtale det lidt mere... Hej Tommy, du kan jeg kende dig. Jeg kan jo kende dig på smilet. Tommy han sidder nede på hvad hedder det, nede Mauritius og sådan der. Der bliver nikket, vi kan ikke høre dig, men det er så... Nej, det er korrekt. Jeg sidder hernede i Palmevej. I Palmevej? Ja. Ja. Så der er sikkert ikke ret varmt heller. Det er der også, ja. Nå, okay.
Ja. Så du behøver ikke at varme glasset for meget op i hånden, for at du nyder Nej, whiskyen? nej, det er Fedt. ikke nødvendigt. Nej, men så kan vi så prale af, at vi har lavet whiskysmagning med i Mauritius også. Det er jo Ja. ikke dumt. Der er i hvert fald været folk med derfra, ja. Ja, det er jo det. Det er jo det. Nå, men tilbage til Års Røjsk her. Og det kært barn har mange navne, men jeg kan ikke dreje tungen, så det lyder rigtigt. Jeg beklager. Hvor vi igen har to. Vi har en 12-års og en 9-års, og vi starter med 12'eren, som har været på et First Fill Oloroso Sherry Barrique. Og jeg skal nok komme tilbage på, hvad det betyder. Aftapper som 12-årig, som sagt, på 57,2%. Og det er så en aftapper, som hedder Brave New Spirits i deres serie, der hedder Hero-serien. Og når I nu får flasken ordentligt og ser billedet på eller labelen, så vil I vide, hvorfor den hedder Hero. Nummer 2, det er fra Brians egen aftapning. Det vil sige, det er et fad, jeg har købt på et tidspunkt og haft. Det var vi så også på anden del. Og så har jeg fået det aftappet dengang. Jeg synes, det var klar. Og den er 9 år gammel. Og så kan man, når man så kigger på datoen, så siger man, jamen hvorfor filen har Brian ikke ventet de her små 20 dage, så den blev 10 år gammel. Det var fordi, at den var noget, der hed Brexit, der kom lige omkring hjørnet på et tidspunkt. Og der er ikke nogen, der vidste, hvad der ville ske, der er tilbage i 2020. Så jeg turde ikke at vente, fordi den sidste melding, jeg fik fra skattekontoret, det var, at vi kunne forvente, at der kom worst case scenario, en toldafgift på 47%. Og så kiggede jeg på min fadliste og sagde, at det, der er klar, det bliver aftappet, der kommer hjem, og det er nu. Så derfor er den 9 år, ikke 10 år. Men den har så været på et first fill port, så det er en portvin op imod en sherry, kan man sige, og 9 kontra 10 år. Nej, 12 år, undskyld. Og som sagt, barrique, hvad betyder det? En barrique, det er et tidligere vinfad, det vil sige, at det nu har været brugt til rødvin, eller noget hvidvin, eller en lagring. Som så har fået en genopfriskning, det vil sige, at man har raspet fadet af indvendigt, og så har man brændt det, og så har man kommet sherry på i x antal måneder, inden der så kom whisky på igen. Yes. Men hvordan kan det være, det går altså dumt, men nu har det været den ældste først. Ja. På dem begge to. Der er noget luft i det. Omkring årsrøsken her, så er det fordi, at sherryen den er lidt blødere end portvinen er. Portvinsaftapningen er lidt mere, lidt mere spritet i duften, men smagen er ikke så spritet, som den dufter. Altså også på 60. Nej, det er kun 59. 59. Jeg synes, jeg fik du det der barrique? Ja. Og barrique, det er en betegnelse for det vinfad. Ja. Ja. Det kunne de gamle dage. Jamen, så man kunne sikkert godt hælde det på bilen, på en ældre bil, og så kunne den køre på det, tænker jeg. Det tænker jeg. Det tror jeg ikke, den hoster ret meget over. Ja, træerne her. Ja. Års Røs, det er et af mine absolut favoritdestillerier, når vi snakker lidt mere hverdagswhisky. Ja. Du kan ikke se kampen live, ikke? Den er lidt ligesom den første, den sætter i gang i Undskyld, hvad siger du? Den sætter i gang i smagsløgnen, den her. Den første. Det tror jeg nok, det gør. Det er så noget. Nu er jeg 5. Det plejer jeg sgu at se. Det er 5. Ja. Den er her. Nå, nu har Christoffer 20 startet, men jeg vil godt skåle med jer andre derude, og også i Mauritius. Blanche. Mm. Skal vi ringe over til Bed and Breakfast og spørge, om de har et værelse, du siger? Den er dejlig fed, cremen. Og hvad hedder det? Olien bliver bare liggende i munden nærmest, ikke? Ja, den har sådan en sødme, ja. Der ligger i.
Vi har også kun lige fået svært. Den er meget... Hold da op. Der må igen se Der sker meget. forskellen på Det er helt vildt. portvinsfadet kontra. Ja, Jeg synes, lige nøjagtigt. første. Og det var lidt det, der var tanken med ja, det er jo faktisk Michael, der sidder hernede til højre for mig, som er medskyldig i, at vi har den smagning, som vi har i aften, altså temaet, fordi vi snakkede om, hvad kunne næste tema være, hvad kunne det være sjovt at lave. Og så nævnte jeg en 3-4 forskellige temaer, og så den der, sagde Michael. Nå, men så tager vi den. Men den her, det er... Har I prøvet at komme lidt vand i træerne her? Nej, ikke nu. Nej. Det er jo ikke for jeg med, det er bare fordi nu har jeg prøvet det nemlig. Det, Altså, jeg har ikke drukket vand i ret mange af de whisky, jeg drikker. Nej. Men det kan godt være, jeg skal til. hvad siger du, Tommy? Det gør det. Kan du lide det? Den her, det var 12 års, ikke også? Jo. Eller var det? Ja, det var det. Og jeg synes, når der kommer vand i, så dør den lidt. Så dør den, okay? Ja, det synes jeg lidt. Jeg synes ikke, Der er mere duften, den smag dør. i. Der er lidt mere smag i uden vand. Ja, okay. Det kan jeg godt ikke genkende til. Jeg synes også, det bliver en lille smule flad, der kommer vand i. Ja, lige præcis. Det er Ja. det, jeg mener, ja. Det der toppen af smag, det bliver lige Ja, dæmpet. For mig måske. Der er døde baby. Nej, den smager stadigvæk godt, synes jeg. Jo, men der var bare mere kraft, der var mere power Ja, lige præcis. Ja. på den. Du er bedre smag i portvinen. Ja. Det kan man så konstatere, at det ikke altid er godt med vand i. Lige i den der, i min smag i hvert fald. Jeg kan ikke lige høre, hvad de sagde derude. Jeg siger ikke lige den her i min smag i hvert fald. Den behøver ingen vand. Nej, absolut ikke. Men altså, omvendt, hvis man ikke prøver det, så finder man ikke ud af det. Fuldstændig rigtigt. Som bare håber, du har gemt lidt uden vand. Jeg gemmer altid det halve i din sample, ja. Du er en snyder, er der. Du er en snyder. Så tager vi en tur mere senere. Ja, men vi kan mødes kl. 23. Ja. Ja, det er den herude nu, faktisk. Eller lige om Ja, lidt. det kan du godt bilde mig ind. Ja. Nå, skal vi prøve 4'eren, den der har været på portvin? Den ved jeg, den skal man ikke komme vand i. Jeg siger det, jeg vil ikke noget. Den, altså, og det er lidt sjovt, fordi jeg har lavet en del smagninger, hvor der har været portvinsaftapninger på, og jeg synes ikke, whiskyen bliver bedre, når der kommer vand i. Ikke kun med den her, men generelt, når det er portvinsaftapninger. Det er ligesom, så forsvinder smagen altså. Det skal man ikke gøre. Ja, men det er... Jeg har sådan nogle arten derhjemme. Hvis du, Michael? Jeg har på noget arten derhjemme. Ja. Så nu vi på. Det er mere sprit. Der er ikke noget, jeg synes ikke, der er ikke noget Mørk eller rød. Det er mig, der er stoppet. Ja. Der slår det den Først en fadstyrke aftap. Oh, ja. Det er der signet som fisejl. Men det er jo bare, når man får portvin, så Jeg er også 3 år. Det er jo sødt. er meget Prøv alligevel. Mhm. Hvis man kigger på glasset her med portvinsaftapningen, der er også nogle rigtig fede gardiner i. Ja, det er. Det der, det kan jeg godt lide. Træer. Det smager faktisk heller ikke helt dumt. Jeg synes, det er bedst til Klaas og Oliver er også med på streamen, men de lytter bare med. Modtaget. Den smager faktisk ikke af, at den er så meget stærkere end den anden. Det er faktisk lidt skræmmende, at den ikke er stærkere i smagen, til trods for, at den er Ja. på 60%. Og nu vil jeg godt Ja, korrigere mig faktisk. selv. Okay. Fordi der står 59,9% på flasken. Ja. Men nu er det jo sådan, når man aftapper whisky, så må man korrigere med 0,3 procentpoint. Nej, du skal kigge på pladsen, der står der. Men for at man kan få lov til at sælge sådan noget her til Norge for eksempel, så må der ikke stå 60% på. Nå, så Vi regulerer den til 59,9, hvad man gerne må, og så må man gerne sælge den i Norge også.
Men det er så fordi, at i Norge, når ting er på 60% eller derover, så bliver det betragtet som en narkotika. Okay. Så det kan slet ikke komme ind i landet. Ja, okay. Hvad siger I til toeren her? Er Års Røsken? Jamen, hvis du vil høre min mening, så synes jeg jo, at nummer 3, den 12-års, er bedre end den på portvin. Ja. Og det er lidt nyt for mig. Ja. Enig. Men det er der ikke noget forkert i, jeg synes jo. Den vurdering, den deler vi andre også. Ja. Nå. Jamen, det er jeg da glad ved at høre. Og så går jeg tilbage til det spørgsmål, jeg havde lige for et par minutter siden. Modtaget. Hvorfor er der mere Oloroso sherry, altså lagret whisky, end andre? Er der en fadandel svar på det? Du tænker på, hvorfor der typisk er Oloroso, man bruger på whiskylæring til trods for, eller i stedet for PX eller Amataledo? Lige nøjagtigt. Ja. Det er fordi Oloroso-faden er billigere. Nå. Bum. Det er jo den nemme. Men derudover så er der er flere destillerier, eller hvad skal man sige, flere makes, som opfører sig ordentligt på Oloroso end på mange andre sherry-typer. I min optik. Jeg har leget en del med, det ved du også, jeg har leget med blandt andet Glen Rogers, jeg har også haft 3 forskellige sherry-aftopninger, for at se, hvad er forskellen på PX, Oloroso og Pablo Staccato på det samme make, det samme fad, oprindelsesfad, det kom fra. Det var 3 vidt forskellige whisky, vi fik ud af den sidste ende. Ikke der er nogen dårlige imellem, men i den sammenhæng synes jeg faktisk, at Pablo Staccato opfører sig bedst. Men Pablo Staccato er også bare et dyrere fad end Oloroso er. Var det svar på de spørgsmål, Peter? Yes, det var det. Har du flere afledte spørgsmål i den sammenhæng, så siger du bare til. Ja, men jeg skal nok jeg er ikke fjerde, når det kommer dertil. Nej, det ved vi jo. Nej, det var jo ikke nødvendigt lige at spytte den der ind. Så du siger, det er dyre. Hvad snakker vi om? Jamen altså, den som jeg brugte til min mortlak her for eksempel, som er et First Fill Sherry Hogshead, Oloroso Hogshead. Det koster 4.500 pund, tomt. Og så skal der whisky på det. Det er 38.000 eller noget i den danske kroneværdi, ikke? Men når så har brugt én gang, så koster det måske 1.200 pund. Men jeg vil ikke sælge for 1.200 pund. Så jeg har brugt den til noget andet. Fordi det synes jeg var sjovere at genbruge det, i stedet for bare at kaste ud i stakken til de andre, der bliver brugt til et eller andet på et eller andet tidspunkt. Ikke? Hvorimod at et PX, jamen det, First Fill, det kan vi få for, det er ikke, 12, 15, 1600 pund, hvis vi går op i den høje klasse. Ikke? Men det kommer også an på, hvilket vinhus vi får det fra. Men Olorosoen til mortlakken, den vidste jeg bare, at den skulle være fra det vinhus. Fordi det vidste jeg bare, det kunne kun blive godt. Men 7 måneder, det kan I se, det gjorde så også udfaldet. Ikke? Og hvis man er så heldig at få lov til at smage den på et tidspunkt, så vil man også kunne smage, at det klæder den altså godt. Okay. Ja. Det er ikke kun farve. For så kan bare komme karamel i, hvis det er det, man har lyst til. Ikke? Hvilket jeg aldrig gør. Jeg vander ikke ned. Jo, det gør vi, når den har en smagning, så prøver at komme vand i. Ikke? Men når jeg aftapper, kommer ikke vand i. Vi kommer ikke farve i. Og vi kommer heller ikke, vi koldfiltrerer det heller ikke. Så de naturlige olie er i whiskyen. Det kan man altså lide eller ej. Men det er den måde, jeg har valgt at gøre det på. Og sådan har jeg gjort det i 15 år snart. Og det har jeg ikke tænkt mig at lave om på. Fordi hvis man ønsker at komme lidt vand i, så kan man selv gøre det som forbruger, kan jeg tænke. Ikke? Og så kommer spørgsmålet måske på et tidspunkt, jamen, hvordan skal man drikke sin whisky? Du skal drikke den sådan, som du gerne vil drikke den. Om du kommer vand i, kommer isterninger i, eller hvad du nu gør, det er dig, der bestemmer det. Det skal jeg ikke bestemme. Så søger du også lidt med en ægte vare. Jeg vil ikke sidde med en ægte vare, men du sidder med mere ren vare, kan man sige. Ikke? Men jeg fuldstændig rigtigt. Og hvis du går ned
Brugsen eller Føtex, eller hvor man nu køber sin whisky hen ellers, når man ikke køber det hos Fadendel, så vil du se på mange af de her standardaftapninger, eller OB-aftapninger, som vi også kalder det. Der står på bagsiden tilsat karamel. Og det er fordi, de har filtreret det, koldfiltreret det, så har de vandet det ned, og så er de kommet karamel i for at give det noget farve og en lille smule smag. Det er ikke noget, vi gør. Jeg synes, det er der så mange andre, der gør. Det behøver jeg ikke gøre. Så. Nå. Men jeg kunne ligesom høre, at Claus synes du lige, at det var Ole Rosso-aftapningen, som den fra Hero, hvad hedder det, Brave New Spirits, som folk synes bedst om. Og det er helt fair. Grunden til, at jeg købte Års fadet her på portvinen, det var, at jeg startede mit eventyr med Års med at købe et fad, der var 5-6 år gammel, aftappet som 7-årig. Der var også på first fill Ole Rosso Sherry Hogshead. Der var fart over banditten. Den er Brian glad for, at han har glemt en flaske eller 2 af i privaten, fordi den kan jeg stadigvæk godt lide. Og til vores 10-års jubilæum, der aftappede jeg en 10-års, også på first fill Ole Rosso Sherry Hogshead. Den var der sandelig også fart over. Og så fik jeg tilbudt det her portvinsfad, så tænkte jeg, den må jeg også have, fordi der var et eller andet med fadnumrene og destilleringsdatoen, som jeg kunne huske. Jeg har en lille smule OCD. Så det her med datoer, det har jeg en svaghed for. Fordi det viser rent faktisk, at de 3 års røjskfade, som jeg købte af 3 forskellige whiskykøbmænd i Skotland, det var destilleret samme dag alle sammen. Så derfor købte jeg portvinsfadet. Det var udelukkende derfor, jeg købte det, for jeg synes, det var sjovt at have 3 på stribe fra det samme make, samme destillat. Og så kan man så diskutere om udfaldet, om det er det ene dreng eller en pige, eller hvad det er. Det er sådan set underordnet i min optik. Det handler om, det er at finde den whisky, som man kan lide. Og det er derfor, når man kommer her i butikken, der kan man få lov til at smage på tingene, inden man køber det. Ligeså vel som når du er nede ved tøjmanden, så kan du prøve bukserne, inden du køber dem, som regel i hvert fald. Fordi jeg vil hellere have, at folk de kommer ind med den flaske, som de synes, der smager godt, end at komme ind med åbne flaske og sige, nej, det var sgu ikke det, vi kommer ikke der igen. Så vil jeg hellere have folk, de får lov til at smage det her. Men det gør vi også i, det er det her med at sige, men når der kommer en klub, eller et whisky-lav, eller en forening, eller et firma, og siger, jamen, vi kunne godt bruge, hvad ved jeg, 20, 60, 180, 200 flasker whisky med vores egen etiket på. Hvis vi ikke har noget prælager, som vi kan lege med, jamen, så finder vi noget, vi kan lege med, og så får man sat den rigtige etiket på i Skotland i øvrigt. Det skal gøres i Skotland. Og så kan man få sin egen firma-whisky, hvis det er det, man har lyst til, eller hvad det nu måtte være. Loge whisky, ja, det har jeg også leveret. Så det er jo også en mulighed. Yes. Hvad siger du ude? Er I ved at være tørstige? Jeg siger, den første var bedst. Ja. Undskyld, den fik jeg fat i. Nummer 3, altså nummer 2 her. Ja, den første lige her, anden var lige min smag. Dejligt. Du skal huske at drikke noget vand også, det er jo højoktan. Det bliver op og vaske glassen af. Ja, og ellers så har vi nogle, ikke tudekiks, men tukskiks på bord til lige at rense smagsløgene med i hvert fald. Sådan et dumt spørgsmål herfra. Nu er vi ved at lave tør smageglas. Anbefaler du, at vi går ud og vasker dem op, inden vi smager det nye, eller kan der godt tåle en lille bundskjuler af det gamle i? Du tænker på det glas, du drikker af whiskyen af nu? Ja. Hvis jeg vil lave tør for ren glas. Jamen, hvis du nu tager et rent glas og kommer noget vand i, og så kommer lidt vand over i din whiskyglas, og kører det rundt, og så drikker det vand, du har skyllet i, så går det fint. Fint. Det behøver ikke være helt rent glas hver gang, i min optik. Så har vi også allerede kommet en dråbe vand i, der skulle være nødvendigt. Ja, det er jo det. Men altså, når vi nu snakker Års Røjsken, for eksempel på portvin, ikke, som er på de her 60%, der er trods alt stadigvæk 40% vand i, ikke? Ja. men jo, bare en lille smule vand i glas og køre det rundt og hælde det ud, eller drikke det vandet, det sker der ikke noget i hvert fald.
Er I klar til... For jeg er jo en sokker for, jeg kan godt lide de her plejewhisky. Jeg kan godt lide, at man kan have en kold. Nå. Jeg ved ikke hvorfor. Nej. Er det mere rent? Det tror jeg. Det er godt ske. Jeg ved ikke, jeg elsker bare en helt pleje, og der ikke er med de bourbon der. Ja, altså bourbon-aftapninger i min optik er jo den rene vare. Fordi du kan ikke skjule noget i bourbonfad. Ikke at forklejne, at man har brugt det i portvinsfad eller sherryfad, det er slet ikke det. Men du kan bare skjule meget bagved et sherry eller portvinsfad. Når vi snakker ren bourbon-aftapninger, jamen, så kan du smage destilleriet 100%. Du får selvfølgelig også noget træsmag, du får noget sødme fra egetræ i dag og så videre, men man kan smage destilleriet, og det kan jeg egentlig godt lide. Så. Yes. Er I klar ude i stuerne? Yep. I har fået skyllet glasene? Yep. Super. Det næste, vi skal smage på her, det er Glen Shiel. Det er jo en Loch Lomond aftapning, som i øvrigt var Captain Haddocks yndlingswhisky. Det er fra samme fad, de to aftapninger, vi skal smage på her. Den ene er vandet ned til 46%, og den anden er på fadstyrke. Og det er så Whisky Peter, der har aftappet og stået for aftapningen de fade. Og jeg ved ikke, om nogen af jer har stiftet bekendtskab med Whisky Peter tidligere i en eller anden sammenhæng, men Whisky Peter laver nogle formidable whiskysmagninger og har aftappet nogle fade. Og på et tidspunkt så kom han så meget og sagde, at han kunne godt tænke sig at lave nogle flere smagninger. Og har knap så meget med aftapninger og webshop at gøre osv. Så vi har slået pjalterne lidt sammen. Forstået på den måde, at Peter han begynder at lave whiskysmagninger for mig. Stadigvæk laver han nogen selv også, det er ikke det. Men han vil begynde at lave flere smagninger med nogle af mine produkter også. Også for at aflæse mig lidt på smagningerne. Den her smagning, når den er afsluttet i dag, så har jeg afholdt 32 smagninger i år. Og vi har 52 uger på et år, i min kalender i hvert fald. Så der har også været lidt fart over feltet, og det gør ikke noget, det er ikke det. Det var ikke klar over, nej. Men det kunne være rart en gang imellem at sige, tager du den her i aften, eller et eller andet, ikke? Derudover så er vi ved at køre en op i Norge, en i Sverige, en på Sjælland og en på Fyn også. Det var da fint. Til at lave smagninger. Så, tilbage til Glen Shiel, eller Loch Lomond. Den første, det var som sagt på 46%. Hvad indtil det? Den er meget transparent. Den er meget, meget fin, meget nærmest vaniljesød i duften. Den er meget mild i hvert fald. Ja, det er jo det samme fad, jo. Det var da helt fint. Hører du slet ikke efter, Christoffer? Nej. Det er, så skal du ikke have flere lige. Hvem er jeg? og toerne så på fuld fadstyrke på 59,5%. Der kan man i hvert fald godt dufte forskel på, hvad betyder det, når man vender tingene ned. Det er ret tydeligt her, synes jeg. Nu håber jeg har 2 glas ude i stuerne, så I kan dufte dem op mod hinanden. Nej, jeg desværre ikke. Tommy, det må du lige huske på tirsdag, fordi jeg ved, hvor man kan købe sådan nogle glas henne. Nå, jeg har rigeligt af dem derhjemme nu, men ikke her. Jamen, jeg har dem også i rejsetasker. Ja, nå. Så må jeg have sådan en rejsetaske. Nej, det er i hvert fald fint. Hvorfor må han ikke bruge Loch Lomond navn? Nej, altså Glen Shiel her, det er jo en... hvis man går ind og nørder en lille smule i Loch Lomond destilleriet, og begynder at kigge på, hvad er det for nogle produkter, hvad er det for nogle navne, de bruger til deres forskellige destillater, så finder man ud af, at de laver faktisk 4 forskellige makes på Loch Lomond. Det samme destillat, kan man sige, men det er 4 forskellige makes, som man så på den ene eller den anden måde vatter sammen. Ja. Og derfor så må der ikke stå Loch Lomond, derfor kalder man det Glen Shiel i stedet for. I den her sammenhæng. Det giver mening. Ja. Men jeg synes bare, det kunne være sjovt til dem her mænd, når vi nu snakker fadets betydning og alkoholstyrken og så videre, ikke? Fordi
det her det er jo et levende bevis på, hvad en nedvanding den gør ved en whisky. Eller kan gøre ved en whisky. Jeg siger ikke, det er skidt. Det er ikke nødvendigvis negativt. Nej, ikke nødvendigvis. Den smager jo glimrende. Altså, den er virkelig god, men det er den anden jo også. Altså, der kan du bare smage den duft, den har noget mere farve. Smag det også. Ja, den anden her. Det er jo det er hverdagswhisky for mig. Der er væsentligt mere fart over feltet på toerne, den her, ikke? Der er ikke så mange nuancer i smagen, måske, som der er i den første. Jeg siger, den første, det er hverdagswhisky. Det er sådan en Kom to. Det er en easy drinking hverdagswhisky. Ja. Toeren her, den kræver lidt mere. Den er på fast styrke. Den bider mere i tungen. Kvæg alkoholstyrken selvfølgelig. Vi er også oppe omkring 60% igen, ikke? Ja, den er ikke godt i halsen. 59,5, ja, det er rigtigt. Men det er stadigvæk omkring de 60. Det er tættere på 60 end på 46. Og i den her sammenhæng gør det bare noget ved min smagsløg. Kvæg, der har været på det her bourbonfad. Den har ikke noget sherry, den har ikke noget sødme med sig derfra. Du får den rene vare, som sagt. Men jeg synes stadigvæk, i min optik, så 46, den smager faktisk bedre. Ja, faktisk. Den er bare nem. Lidt farlig, faktisk. Har I lukket proppen, så den ikke fordamper helt? Nej, men der er bare nogle whiskyer, som er lidt mere farlige end andre og åbne for, ikke? Fordi de er easy drinking, og man skal passe på, ikke? Fordi man kan godt overtale til at tage glas 2 også, ikke? Ja. For mig er det bare ligesom om, at den kommer mere rundt i munden. Ja. Og man får smagt nogle forskellige nuancer, når du rammer de der 60%. Der går i hvert fald længere tid, før den falder til ro, og du får lov at mærke den. Præcis. Jeg tror, du rammer den fuldstændig. Ja, og det er måske derfor, det smager jo godt, det men jamen, du får jo bare ikke den her straks følelse af, at det her det er rigtigt. Men til en blindsmagning, ville du så have gættet, det er jo det samme? Nej, det er overhovedet ikke. Har vel? Nej, det må jeg tage mig rigtig meget tid til at få lov lige at tage det ind i en nul, hvor jeg får det med den på 46, der får jeg det samme. Det er for gerne, vi sidder med. Der er flere og mere smagsnuancer i den svage, og det er nok rigtigt. Den anden, den er meget spirt. Hvad siger Tommy? Han ser tykker på den. Ja, jeg tænker, den toeren her, den er der noget mere eftersmag i, end der er i den første. Den bliver ved med at være rundt i munden. Ja, men etteren, der er bare mere smag fra start af. Hvor toeren, den giver på afterburneren, ikke? Og det er nok alkoholprocenten, der dæmper resten, tænker jeg. Jamen, når du siger, det er det samme destillat, ikke? Det er den samme tønde, det kommer fra. Ja. Så det er kun vandet. Ja. Så det destillerer samme dag, det er det samme fad, og de er også aftappet den samme dag. Ja. Så det er kun en nedvanding og ikke en nedvanding. Det er forskellen. Ja. Der er noget mere smag i den her for mig i hvert fald. Eller mere smag, ja, det ved jeg ikke. Det kan godt være, du har ret i, at der er mange nuancer i den første. Men den her, den fylder meget mere i munden, synes jeg. Især inde bag på tungen. Ja, men jeg synes bare, etteren, den provokerer smagsløgene mere elegant. Med det samme. Og du kan smage, jeg kan smage flere forskellige ting i den, end jeg kan i toeren. Det er derfor, toeren måske have de to drupper vand, men så ender du det samme som den. Jeg vil holde med Tommy. Jeg synes også, at den med den kraftige alkohol, den passer bedre i min mund, end den bagved. Ja. Så skal jeg sidde og nyde en whisky en aften, så vil jeg hellere have den med den høje alkoholprocent. Altså hvis jeg bare skal have en enkelt, og skal vælge, så går jeg efter den med den høje. Ja, men det er vi sådan set ikke uenige om. Men jeg synes bare, at man får væsentligt flere smagsnoter ud af etterne, end man gør af toeren. Ja, det kan godt være. Ja. Jeg synes bare, det der med, sidder man her og sidder og synker et par gange, og den bliver ved med at være der. Ja, præcis. Ja. Fuldstændig rigtigt. Altså, duft og smag her er to vidt forskellige ting. På toeren eller på etteren?
Duft i nummer 1. Smag i nummer 2. Ja. Jeg synes, Men du kan godt have en pointe. Undskyld. Nej, snak videre. Jamen, jeg tænkte bare, Brian, du kan godt have en pointe i det med det brede, altså de smagsnuancerne. For det er jo reelt set også det, de gør, når de smager whisky. Der vander de det jo nogle gange helt ned til 30%, ikke, for at få alle smagsnuancer. Ja. Altså når der går smagpaneler på vores smagpanelsaftener, hvor vi smager på nogle fadprøver for at finde ud af, skal den aftappes næste år, eller skal den ikke aftappes næste år, eller hvad skal vi med faden, ikke? Jamen, der sparer vi ikke nødvendigvis på vandet den aften. Fordi du er nødt til at komme så langt ned i alkoholmæssigt, at det ikke er alkoholen, der overdøver tungen, men at du får smagsnuancerne med. Du kan sætte mange flere noter på lige pludselig. Ikke? Jeg tror også, den overdøver lidt smagen. Altså den første, synes jeg, har alle de smager, og så kommer det anden party, hvor der er lidt mere kras, eller så at sige. Ja. Men som de siger ude i stuen derude, at toeren, den er mere, der er mere eftersmag på. Ja, lige nok. Der er mere fylde på, ikke? Ja. Hvor etteren, det er bare sådan, ikke bare, det lød forkert. Etteren er en easy drinking whisky, som man skal huske at sætte proppen på, fordi ellers så kan man godt komme til at tage et glas eller 3 mere, ikke? Men bourbon, gør det, at den har sådan, jeg synes begge to har meget voldsomme citrus. Er det bourbon, der gør det? Det er sådan, jeg synes meget nej, ikke nødvendigvis. Bourbonfadene, eller ex-bourbonfade, det giver noget sødme, typisk sådan vaniljesmag, når vi sætter sådan noter på. Men citrussmagen, som der er i den her fra Loch Lomond, det er destillatet, der er citrusagtigt. Nå. Jeg tror, det er det der tanniner i træet, der gjorde det. Ikke nødvendigvis. Nej. Jeg synes, der var meget mere citrus i de her end nogle af de andre. Der er heller ikke nogen af de andre, der har været på bourbon. Nej. Jo, på et eller andet tidspunkt har de, men de slutter af på noget sherry. Det er derfor, jeg tænker, at bourbon måske gør det der citrus. Ja. Det der, fordi der er ikke nogen af de andre, der... Men jeg kan give dig en rigtig amerikansk bourbon efterfølgende. Ja. OK. Og der vil du ikke smage citrus i. Okay. Men alt muligt andet. Men så er det bare sjovt. Jeg synes bare, jeg mærker citrus i begge to. Jo, men det er jo stadigvæk samme fad, det kommer fra det her. Ja. Og det er jo et destilleri, det er et andet destilleri, og det er et tredje destilleri, vi er i gang i nu. Og destillerikaraktererne er jo ikke ens. Og jeg vil næsten tro, hvis vi går ind og slår destillerikarakteristika op for Loch Lomond, så en af dem, det vil være citrus. Ja. Okay. Men det er jo også netop det, som du siger. Altså når du bare lager din whisky på bourbon, så får du en renere whisky, hvis du lager den på sherry eller portvin. Fordi portvin og sherry, det går alligevel en 2 år på. Fuldstændig. Mange af noterne, der vil være sådan, for det er jo en utrolig fin whisky at smage. Jamen, det er en fin whisky. Fin smag. Absolut. Men jeg kan ligesom høre på Peder, og nu kan jeg ikke se, hvad I hedder, I to, der sidder ved siden af hinanden. Fordi Claus, han har stoppet for jeres navne, overførsel på skærmen. Tak. Jens og Palle, tak. Ja, tak. Og Tommy, at I faktisk bedst synes om den der på fadstyrke. Ja. Er det korrekt forstået? Ja. Det gør jeg, ja. Ja, det er lidt pudsigt, fordi her ved bordet, der er den næsten omvendt, ikke? Ej, det er dig, der har talt det ned til det omvendte. Og overbevist dem om, at det er det rigtige. Vi andre, vi smager lidt på ting, der synes, at den er vores egen ånd. Nej, jeg synes ikke. Jeg vil ikke med tale. Jeg tror nok, I alle sammen har hørt det samme, ikke? Så det holder ikke helt i byretten, tror jeg. Men jeg forstår, hvad du mener. Vi lukker en gang med for boks 1, og så danner vi vores egen vin. Fuldstændig. Og jeg kan godt forestille mig, at mellemtingen vil være god. Ja. Men vi kan jo hælde dem sammen, så se, hvad der sker. Se, hvad der sker, ja. Det har jeg lige gjort. Ja. Jeg kan jo godt gå og starte ismaskinen, så går der kvarter, så er der kold isterninger. Jeg vil det sige, så smager de nok ens. Det skal der godt være. Det var også det, du starter med at sige, at man drikker sin whisky, som man vil, jo. Præcis. Om det skal være en blend, eller... Nej, det her er jo ikke engang en blend, så. Det er jo ikke engang en blend, det her, jo.
Nej. Det er bare nedvandet. Nu er det så ikke single malt længere. Det er næsten Jo, det er det. Det er det. Single malt, det er Det vil det være. Det samme fad, det samme destilleri, det samme make, det samme destilleringsdato, det samme aftapningsdato. execute means at it. Det du har i glasset, det er så bare en mellemting i procenter. Ja, men hvor ligger den så? Hvor ligger den procentmæssigt, Tommy? Ja, det kommer an på, hvor meget du havde at putte i. Det så jeg jo ikke. Halv og halv. Okay. Ja, det er jo så det. Det var 60 og 46. Ja. Så må vi jo være sådan midt i over 50, ikke? Ja. Skal vi måle den? Ja, det kan du da godt. Du har jo apparatur til det. Jeg går lige ud hen i mit legetøj. Det bliver sgu ikke. Så fandt vi legetøj frem. Det er Brians legetøj. For dig, Gert. Den her alkoholmåler, det er sådan et firma oppe i Sverige, der hedder Antampar, som laver det. Det er samme type, som destillerierne bruger. Man kan sikkert, men man kan sagtens finde noget, der er billigere. Jeg synes bare, det er sjovt at have den rigtige. Når man nu er i branchen, så kan man ikke nøjes. Så. Det bliver ikke klædt at have sådan noget. Nej, men du kender mig lidt. Nej, det vil være skidt. Jeg synes ikke, det er i orden. Og det er bare demineraliseret vand. Det er lige for at rense. Nej, det er lige for at rense maskineriet her, inden vi går i gang. Husk at spille igennem, så gør det. Ja, 0 stilles. Lige nøjagtigt. 52 vil jeg gætte på. Nå, hvad siger I derude? 53,4. 53,4, 52. 53,5. 53,5. 53 lige ud. Altså, hvis den siger 78, så har vi et problem. Ja, det er det, jeg siger. Den siger 57,3. Okay. Det er ikke meget med. Ja. Så stor forskel giver det heller ikke, kan man sige, at lave en half and half. Men det er fordi, du kan ikke, når du nedvælger, så er det jo ikke, det er jo ikke professionelt. Nej, ikke med. Så nogen går op i biler, og jeg går op i whisky-legetøj. Nogen går op i dækket. Ja, så prøver vi det også. Det er vist første gang til en smaling, jeg har haft den frem. Men nu så prøv at smage på den, på 57,3. Helt half and half var det ikke meget. Det klæder den faktisk rigtig godt. Det er den altså ikke dårlig af. Har I mixet den? Har I prøvet at mixe jeres? Nej, det går ikke. Prøv at smage den her. Og det er jo egentlig, hvorfor den der. Har du prøvet at vente den? Det er den, hvor jeg lavede half and half. Vente. Nej, det skal du prøve. Nej, det er ikke. Jeg tror også bare, Der har du stadig ikke noget bid, men du har også nuancerne i whiskyen. I hvert fald noget bedre af, at den lige har fået lidt det der. Ja, ikke? Det blev lige... nærmere det er ikke sådan, at den bare lige eksploderede i munden. Du kan smage nuancerne i whiskyen, men du har stadigvæk lidt spark i den, ikke? Så på 57? Den var faktisk bedre end... Det synes jeg faktisk, den var god. Vi er nødt til at dele. Så deler vi. Ja, så er vi committed. Det er bedre. Det synes jeg også. Men det er jo smag og behag. Hvad er det 2,5% forskel? Ja. Ja, det er bare single, jo. Ja, den kraftige. Det er bedre. Ja. 100. Det er jo fuldt, hvad det gør. Hvis vi lige prøver at lukke for boks 1 her i stuen, og så høre ud i samfundet, har I prøvet at mixe jer sammen for at høre, eller for at smage, om det giver mening, og prøve at vente lidt mere ned? Det er skønt. Hvad siger I til? Vi kan godt høre noget, vi kan godt smage noget. Og det vi kan smage, det er bedre. Det er helt godt. Ja. Den er knap så kraftig i alkoholen, så.
Præcis. Men stadigvæk så har den en god fylde i munden. Den har noget fylde, den har noget smag, og den har stadigvæk en lille smule bid også. Ikke? Ja. Hvad siger Peder? Jeg har ikke blandet dem, fordi det vil jeg ikke. Jeg vil hellere have enten den ene eller den anden. Ja. Jamen, det er jo en holdning at have. Ja. Men vi har faktisk så mange, Peder, du kan nå at købe en af hver i morgen også, hvis det er. Jamen, jeg kommer. Du ved, hvor vi holder til, Peder, så du er altid velkommen, det ved du. Jamen, jeg har en GPS, den skal nok finde dig. Det er jo det. Den har været her før, Hart. Skal vi gå videre til Kolila? Så gør det. Jeg vil foreslå, når vi nu kommer til Kolilerne her, at vi smager på 17 års før 9 års. Og jeg har stillet den op i den rækkefølge for jer her på bordet. Så det er 17'eren, I har som glas nummer 7, og 9'eren, I har som nummer 8. Men derude i stuerne, jeg vil anbefale, at I starter med 17 års, og så slutter med 9 års. Og det kommer så ganske enkelt af, at jo længere tid et røget whisky har været på et fad, jo mindre røget er det i den sidste, når det kommer på flaske. Jo ældre whiskyen er, når vi snakker røget whisky, jo mindre røg kommer der ud i den anden ende. Det vil sige, at røgen aftager over på fadet. Giver det mening? Ja. Jo, det kan vi godt lide. Det kan vi også godt lide. Nogle gange så vil jeg godt have en bombe af røg, andre gange så vil jeg godt have lidt mere blid og lidt mere nuancer i det, hvor man kan smage nogle andre sjove ting også. Og sådan har jeg lidt med blandt andet 17'eren her. Hvis du gider at bygge flasker nu hernede. Så vi starter med 17 års Kolila fra et af min egen fade. Da det blev aftappet fadet, så kom der 89 flasker ud af fadet på en fadstyrke på 57,5%. Det har åndet og levet på et refill quarter cask ex-bourbon i 17 år. Der er ingen farve på i øvrigt. Nej, det er bare ren. Det er ren fadfarve, det her. Og hvis du nu kigger på dem op mod hinanden, den her, Kenneth. Hvis du kigger på farverne, nummer 2, som er 9 år, den har fået en finish på et sherryfad. Okay. Den er for meget farve. Så den har fået noget farve på til sidst, kan man sige. Hvorimod den første, det er altså... Og det var en 17'er. Men det ligner hinanden. 17'eren, ja. Den er flot. Men 17'eren er altså ren ex-bourbon aftagning. Ja, det er... Den er en lille smule mere. Wow, det dufter. Så. Ej, det dufter fantastisk. Nu har de jo heldigvis stået og åndet i glasset i en halvanden times tid, også på bordet her i hvert fald, så, og det gør altså noget godt for den. Nej, det forstod jeg. Ja. Men Slunchy. Ja. Du får en lille pølse, og sådan set vil jeg være. Den trækker også godt i mundvandet. Ja, den er ikke helt kedelig. Nej, den er rigtig god. Ja, den er rigtig god. Når man er til røg. Ja, både på Marienklint og i Esbjerg er det godt. Hvis man er til røg, så er det nok okay, tænker jeg. Det er det i hvert fald. Vi har en trist melding her fra bord 1 her, at man har gjort i bukselommen. Synd for ham. Jeg prøvede det før, du også kunne have en for sig. Det er det sagde. Og det er ikke fordi, man skal være ret meget nørdet, men det er sådan en whisky her, som jeg godt kunne sidde og dufte til i lang tid. Det er jo en mild røg. Du bliver bombarderet med røg. Nej. Du får en masse for Og det er fordi, hvis du nu dufter til 8'eren, så er det meget mere markant. Så jeg håber, det giver mening, at vi starter med 17'eren i de butikker.
Jeg er lidt spændt på den her også, for den er ikke så meget på den. Den er kun på Kæmper. Hvor er det lavet over? Ja. Den er vandet ned. Ja. Bare smag over. Smag en ordentlig bundgær. Det er jeg tæller sammen. Hvad siger du, Peter? Peder, hvad sagde du? Jamen, tør på den. Og det er lidt ligesom den sidste smagning, vi havde. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. 5 og 6, der synes jeg 7 og 8. Nummer 7 dufter bedst. Nummer 8 smager bedst. Ja, men det var den her. Ja. Ja. Men vi sælger dem også i 6 styks kasser hernede, det ved du jo. Jamen, jeg har jo en nede i kælderen. Jo, men det er rart nok at have lidt på lager, jo. Var det 6 stykker, du havde i kælderen, Peter? Ja, han kan ikke høre, du skal sætte mikrofonen tæt på. Var det en 6 stykker, du havde i kælderen, Peter? Ja, jeg har nogen nede i kælderen. Ja, nogen ned i kælderen. Køber man ikke altid 2 flasker? Jeg synes, den her smager olympisk godt. Det bestemmer du, om du vil. Men det er bare for at prøve det. Det er bare for udfordring. Hvad, Tommy, hvad siger du til 17'eren her? Er det noget, der kan bruges? Helt sikkert. Helt sikkert. Cahuilla, det er en af mine favoritter. Nej, det var da godt nok ked af at høre. Er det også? Jo. Det er når det kommer til røg. Jens og Palle, hvad har I smagt 17'eren? Hvad siger I til den? Vi synes, det er rigtigt, som du siger. Vi kan sidde og dufte til en hele aften. Ja. Vi behøver næsten ikke drikke den. Det er dejligt. Altså, jeg må med skam i stemmen sige, at vi optog nogle videoer inde i butikken her i løbet af ugen. Og der havde jeg glemt et glas med 17 års Colila inde på disken, da jeg gik hjem. Ja. Og da jeg kom ind næste morgen, så tænkte jeg, det var sgu da en spøjsduft, der herinde i butikken. Hvad havde jeg glemt herinde? Og det var så min 17 års Colila, jeg havde glemt i et glas. Og den smagte nu ikke ringere dagen efter, men den duftede stadigvæk rigtig godt også. Det glemmer man ikke. Ja. Jeg synes, at fra at besøge Colila sidste år, hvor butikken skuffede, til at jeg sidder her og smager en 17 års, som virkelig overrasker. Positivt. Til den gode side. Ja, det var godt. Nu er det jo nede fest fra Vestjylland, så jeg ved godt, hvad du mener. Ja. Hvorfor var oplevelsen ikke god sidst? Nej, det var besøgt over på destilleriet. Over på Cola Island i noget. Det kommer ind på, hvem man man kommer, tror jeg. Ja, men hvis man kommer med dig, så er det ikke rigtig sjovt. Men bare kommer som ganske almindeligt, så er det ikke for vigtigt. Hvis jeg skal fortælle en lille sjov historie omkring Colila, da jeg besøgte destilleriet derovre sammen med det var min onkel, der var med derovre, og min fætter. Så kom vi ind derovre, vi havde ikke booket tid til en rundvisning, noget. Vi ville ikke gerne se destilleriet og så videre, men det kunne vi så ikke få lov til, for der var fuld hus. Og jeg smed visitkortet og sagde, jamen hjælper det ikke lidt sådan, der er fuld hus, der var ikke nok om efter. Jeg kunne springe på hovedet i derude, det var lige sådan set koldt i øjnene overfor. Men som han så sagde, ham der stod i butikken, til gengæld så vil jeg godt give en gratis smagning. Og så den lille købmandsdisk, de har inde i butikken derinde, så stillede han bare flasker op. Og han blev ved med at stille flasker op. Og så sagde han, nu får I et glas hver. I får kun 1 glas hver. Men I får lov til at smage det hele. Okay. Og det var altså frihåndsskænkning. Du får mave, du kørte, Brian. Præcis. Det var nemlig min fætter, der kørte den der. Så vi smagte, jeg ved ikke, 14-16 forskellige Colilaer. Mens de andre var på rundvisning. Og så sagde han så, hvorfor den var bedst?
Altså efter 16 ramme, så begyndte jeg at knive lidt med husten først, sagde jeg så. Nå, så starter vi forfra. Nej. Men så grinte han jo. Og så tog han sådan en exclusive op fra en distiller's cut, tror jeg, de kalder dem derovre. Ja. Tog han op på fuld fadstyrke og hældte op til os også. Så var jeg solgt. Så den købte 3 flasker. Og så sagde og så ville jeg godt købe et fad. Men det kunne jeg ikke få lov til. Han kunne ikke engang selv få lov til at købe et fad på destilleriet, så det kunne man ikke få lov til. Og lang historie. Og 14 dage senere, så havde jeg købt et Kolila-fad. Så skrev jeg over til ham, nu har jeg et. Har du også nogen? Jeg fik bare en sur smiley tilbage. Så jo, man kan godt besøge Kolila derovre og få en god oplevelse. Man skal bare være lidt fræk i betrækket, tror jeg, så kommer man langt. Men jo, selvfølgelig smider man med visitkortet, så kan det godt ske, at det hjælper lidt på dig, så det skal jeg ikke udelukke. Men Brian, når du køber sådan et fad over på Koalaila, ja. Det er så dig, der forfiner det bagefter ved at komme det på sherryfad eller oloroso-fad eller noget, eller er det som distilleriet laver det? Mange gange så køber jeg jo fadene as is og får en fadprøve hjem, og en fadprøve i den sammenhæng, det er jo så en 0,7 flaske. Ja. Og det er ikke fordi, at jeg skal sidde og drikke mig fuld i sådan en flaske, men fordi jeg skal smage den over mange gange, og smagepanelet skal også smage på den, og så gemmer jeg altid en prøve, så jeg har en reference til senere. Ja. Kommer jeg så i tanke om, jamen den skal noget andet, den skal en anden retning. Så recasker jeg fadet over på et sherryfad, eller et nyt sherryfad, eller whatever jeg nu kommer i tanke om. Ja. Men man kan ikke købe fadet direkte på Kolila længere. Det køber du gennem broker, fordi Diageo, de gider ikke at have os rendende konstant og købe fadet. Så de sælger måske et parcel, som det hedder på engelsk, på 100 fade. Og så er det den broker, der står for at sælge de fade videre. Det er ikke fordi, Diageo er så stort. Nej, det gør det ikke, men de er store. Er det ligesom white label, altså, og så kalder du det noget bagefter, eller hvad? Altså, hvor er vi henne, fordi det er ligesom anden eller tredje mands? Ja, altså, når du siger white label, hvad tænker du så? Jamen, jeg tænker, at du kan købe et eller andet produkt og kalde hvad du har lyst til, agtigt. Nej, det kan du ikke. Nej, men når du gør noget, du recaster den, bruger du så stadig deres navn? Ja. Ja. Altså, hvis jeg har købt et fad, Kolila for eksempel, ja. Og jeg har købt det med rettigheder til navnet, ja. Som jeg har gjort med 17'eren her, ja. Så må jeg ikke kalde den for Kolila, indtil den kommer når den kommer på flaske også. Okay. Hvad jeg gør ved den i mellemtiden, det er op til mig. Ja. Det er mit brand, det er min label, der kommer på. Det er ikke deres label, der kommer på. Nej, okay, det var det, jeg mener. Men nogle gange så køber man også nogle fade, som man ikke må kalde destillerinavnet. For eksempel, det var ikke den der, det var den der. Den her, som er en lowland single malt, som vi har på anden del i øjeblikket, a.k.a. Glenkenshie. Ja. Det er det sagt. Der må vi ikke på noget tidspunkt skrive, hvor det kommer fra. Så fadet er solgt til mig som lowland single malt. Ja, og så derfra, hvad du gør ved det. Det skal du selv bestemme. Fuldstændig. Ja, men når jeg aftapper fadet på et tidspunkt, så skal der stå lowland single malt på labelen. Ja. Fordi så er der en reference hele vejen igennem systemet. Det er jeg med på. Ja. Godt. Ja. Fantastisk. Men det var nogle stykker, jeg kunne lære. Der er lidt tilbage, ja. Nå, jeg kan se på de hjemmesider, der var der ikke en... Ja, der er nok. Ja, det er sådan, eller sådan noget. Jamen, jeg tror, du kan godt få en kasse med 6. Der er sådan noget resthussalg, så der er sådan noget 50%. Det er sjovt, at du siger resthussalg, ikke? Fordi... Nej, fordi cirka 10 gange om ugen, så kommer der sådan en mail fra et polsk firma, eller romansk firma, eller et eller andet, den dur, som tilbyder opkøb af restpartier. Ja, jeg kommer til at tage. Ja, det må vi ikke. Har du et restparti, vi kan købe? Vi har ikke restparti. Yes! 2-0 til Esbjerg. Så kører det. Har du med vand? Vi kan gå og finde noget af vand. Det kræver en dram mere. Ja, Men slante. Slante.
Det smager fantastisk. Ja, det er jeg glad for at høre. Ja, det er. Jeg er blevet svært glad for den her aftapning, det må jeg indrømme. Nu skete der så det, at da jeg lancerede den her 17-års kolille på webshoppen, så blev jeg kontaktet af den købmand, som så havde et søsterfad til den her. Det vil sige, et søsterfad, det er et fad, som er fra det samme batch, det samme destillat, bare på et andet fad. Men det er jo ikke den købmand, som jeg har købt fad i dag. Det her fad. En anden købmand, som har et søsterfad til det her. Han kunne se, at jeg har lanceret den der, og om jeg ikke vil købe hans fad også. Jo, måske. Det kommer ind på pris og kvalitet og sådan nogle ting. Ja. Hans pris, eller min indkøbspris for det nye fad, det vil være 35% mere, end jeg har givet for det første fad. På 1,5 år. Så det blev hak med nej tak. Så sagde det blev pænt nej tak herfra. Jamen, så solgte han bare til en anden. Jamen, det gør du bare. Det er frit. Men det viser en lille smule om, hvordan, jeg vil ikke bare sige fadpriserne, men markedet er for fade. Jo flere hænder der været på, jo dyrere bliver det selvfølgelig. Det er jo klart. Det er klart. Fordi alle vil have en bid af kagen, ikke? Ja. Og som jeg siger, altså, hvis alle lægger 5% på, jamen det bliver også til penge på et tidspunkt, ikke? Men jeg synes måske 35%, det var sådan lidt ublu. For jeg ved godt, hvor han køber hans ting hen. Skal vi prøve at smage på 9'eren? Der er ikke mere af den. Er der ikke mere af den? Der er åbenbart for... Det er for damt. Det er for stærkt. Jeg har kun 8. Peder, du skal 8? Den skulle gerne være 9 år, den du har fået ned der. Jamen, du sagde, skal vi smage på 9'eren? Jeg siger, at jeg har kun 8. Nå, men 9'eren, det er jo fordi 9 års. Ja, jeg er med. Jeg er med. Du er med igen nu. Det er godt, Tommy. Ja. Hvor mange tequila sunrise har du fået i dag? Ikke nogen du. Nå. Jeg har været på Ø-cruise. Det lyder ikke helt ulækkert. Duften er, at den anden kan efter mere. Ej, det er jo godt. Jeg håber lige tilbage igen. Mm-hmm. Først når vi sidder og dufter til en, så tænker vi, der var ikke meget duft i den. Men når så først vi får den ind i munden, det er ikke ringe alligevel. Det er rigtig godt. Det kan også noget. Ja, det kan. Hvis vi nu går ud af den der tangent, og jeg spørger dig om noget, som jo ikke har noget med det her at gøre. Jeg har fået sådan en smoker-sæt af mine gode venner. Det er sådan et smoker-sæt, hvor du kan ryge, lægge det oven på glasset, og lade det få røg i 30 sekunder. Så skulle det give noget røgsmag. Har du noget erfaring med det? Ja. Det er lort. Min erfaring er, at det ser farligt fint ud, når man gør det. Og det giver en masse visuelt, men smagsmæssigt, der giver det altså ikke ret meget, hvis det giver noget overhovedet. Okay. Det kan være, at jeg har brugt noget forkert røgflis, det skal jeg ikke kunne sige. Naboen, han kom også over med hans sæt, han har fået i julegave, og Pave stolt, at hans datter har købt det til ham. Og så tænkte jeg, det var da en sød datter, du har. Og så prøvede vi det af, men jeg synes bare ikke, det giver noget. Nej. Ikke i forhold til, hvis de har fået lov til at være røget helt fra starten af. I min optik, så er det jo et forsøg på at lave... I min optik, så er det en salgsgimmick. Ja. Men jeg får da også om din mening, om din erfaring med det. Og det har I fået, så tak skal du have. Og det står 100% for egen regning. Men hvad hedder det? Jeg har brugt det til hvor jeg skulle tage nogle billeder til en røgsmagning på et tidspunkt, for at få noget røg op i glassene. Og der fungerede det rigtig fint. Ja. Men smagsmæssigt, der var det en skuffelse, synes jeg. Det kommer vel heller ikke ned i whiskyen, hvis det er det, man... Altså, det er vel decideret det skal. Ja. Hvis det er sådan, det skal give noget smag til whiskyen. Præcis. Det kommer jo bare til at ligge ovenpå, så fiser det ud af glasset igen, og hvad så... Du kan lægge noget over glasset, hvis du vil beholde smagen af røg. Jo, men det der med i udstyr, sådan at du gør sådan, at den puster det ned i, kan man sige. Men det giver jo ikke smag i det som sådan. Det ligger kun ovenpå, det kommer ikke ned i whiskyen. Men du kan ikke binde noget i væsken på den måde, det er ikke møg. Nej, ikke med damp, nej. Slet ikke med. Nå, hvad siger Tommy?
Lad os høre. Hvad siger du? Jamen, jeg sidder og lytter intenst her. Jeg kan godt bifalde det, I siger, men jeg tænker jo, der er nok en grund til, at destillerierne de tilfører røg i korn. Ja. Og ikke i væsken bagefter. Altså, det er jo der, den skal ligge, ikke? Præcis. Fordi, altså, selvfølgelig kan man godt lave en røgoplevelse ved at lave noget røg og noget duft og noget, og så påvirker man selvfølgelig også sanserne. Men jeg tror ikke, det giver noget røgsmag til væsken, der er i glas. Nej, men det kan jeg ikke forestille. Det giver en visuel fed effekt, kan man sige. Ja, men den gør også noget op i hjernen, selvfølgelig. Ja. Præcis. Men duftmæssigt, afhængig af hvilken flistype man bruger, giver det selvfølgelig også noget duft. Men smagsmæssigt, der synes jeg bare, der gav det ikke mig noget i hvert fald. Nej, det kan jeg godt forstå. Men jeg tænkte lige så meget på 17 kontra 9. Ja, min favorit der, det er helt klart 17. Ja. Det er det. Men de smager godt begge to. Det er slet ikke det. Det har jeg også. Ja. Det gør det. Men 17, det er min favorit af de to. Det man lige skal huske på, det er, at den på 9 år, som har været på Oloroso Sherry, den er nedvandet til 50%. Kan man sige det? Ja. Bare det, der har været på Oloroso, det gør jo også noget ved røgen. Jo, det pakker det jo lidt mere ind, kan man sige. Ja, det gør det. Men altså smagsmæssigt på 9 år, der er mere fart på, der er mere røg i, end der er på 17'erne. 17'erne er bare mere kompleks i smagen i min optik. Det er det klart. Kan du Jeg plejer altid, når jeg tager en sip, så kører jeg den rundt i hele munden. Og så prøver at smage efter, hvad den siger på siden af tungen og i ganen og alle mulige steder. Ikke? Jo. Og der fylder den meget. 17'eren fylder bare meget. Der er mange forskellige nuancer i og røgen kommer faktisk, når den lige får lov til at stå i glasset lidt også. Ikke? Som sagt, nu stod de i en god time her i lokalet, inden vi smagte på dem. Ikke? Ja. Og det har ikke været nogen skade til, vil jeg sige. Nej, det kan jeg godt forestille mig. Hvorfor? Jeg har det ligesom Tommy. Jeg synes også, den der 17-årige er den bedste. Er det ikke alle, når man snakker om, at få at ligge sig lidt? Jo, men whiskyen får lov til at vågne op. Du skal tænke på, når den er i en flaske, en helt ny flaske åbent, ikke? Den har ikke fået noget ilt, siden den blev aftappet. Og selve aftapningen på den aftapperhal, hvor den her er aftappet, det er et lukket kredsløb. Så det vil sige, at den får ikke noget nyt luft. Så den får først luft, når den kommer i glasset. Og en whisky har, hvis den skal vågne op, som jeg siger. Der er faktisk lidt som rødvin. Rødvin må også stå lige... Ja, eller dekantere den lidt. Ja. Det gør jeg så ikke med whiskyen. Men den får lov til at stå i glasset. Det gør bare meget. Ja. Så. Hvad siger Peder? Det er helt ny viden for mig. Nå, fik han lige en kiks i munden der. Var du klar over det, Bjergård? Slet ikke. Lidt ligesom smagning før. Der er smagning. Duften er den bedste, men smagning er den aller bedste. På hvad for en af? Den aller sidste. På 9 år? Den 9 år, jeg synes, den dufter godt, men den 17 års, ja, den står nede i kælderen. Jeg er glad ved den. Så får du ikke mere med. Det var jo 10 stjerner på Trustpilot ud af 5, jo. Det er ikke det var... Hvad har den været igennem over årene? Altså, hvordan har den er fuld lærer på det her quartercask. Det er helt meget. Ja. Og det er duften i første. Jamen, ja, den er godt ved. Så den er bare... Den er bare for lov til at ligge. Så er det roligt. Som whisky nu skal. I min opsætning. Det skal jo ikke aftappes, før det er klar. Og jeg synes, den her var klar. Så det vil sige, du har bare købt den?
Bare, ja. Køb et fad, og så... Ja, bare, ja. Eller, få lov til, og så er den lagt. Jeg kan nok. Jeg må helt for fri. Så jeg får en prøve hjem sådan hver anden år, lige for at smage på den, og sige, er du der stadigvæk? Ja, det er du. Fint. Hvor var den så hvor længe har du haft den? 4 år. Haft den 4 år. Ja, det var rundtegnet den største målscore, vi har. Udviklet sig over de år i forhold til den første. Den er blevet opbalanceret. Den er blevet mindre røget i duften, men smagen er der stadigvæk, synes jeg. Og så har den fået en lille smule sødme fra det her ex-bourbonfad, som jeg godt kan lide. Det er nok det største udvikling, der er sket. Ligesom vel ikke kan huske, ud af noterne fra Excel-arket, ikke? Giver det mening? Kan du ikke lide det? Hvad siger Christoffer? Helt stor forskel på det sidste. At Padron Vand gør meget ved duften. Det er ingen skidesmag. Nej. Det smager fantastisk. Nu er den sidste, den er vandt ned til 50% i forvejen. Ja. Som kom vand i den, om det giver noget, det skal jeg ikke kunne sige. Det smager fantastisk. Kæft, det er Yes. Nu er det måske lidt unfair at stille det her spørgsmål, men hvis vi nu ser bort fra de sidste to, altså de sidste 2 kolilager, og kun kigger på de første 6, hvad for en var så den bedste af de første 6? 3, 5? Nummer 3. Den 12-årige. 6. Jeg tror lige, vi prøver forfra. Tommy, hvad for en siger du? Altså, jeg har nummer 3 og nummer 6 som de 2 bedste, og de er stort set sådan lige på højde med hinanden. Yes, synes jeg. Så er det Jens og Palle. Nummer 3. Nummer 3, sidder vi og siger. 3 begge 2? Ja. Modtaget, tak. Pede? Nummer 6. Nummer 6. Nummer 6. Så tager vi lige en rundtur her ved bordet. Jeg starter lige herovre. Ja, undskyld. Det er Klaas. Klaas, ja. Han har faktisk sagt sådan, mellem 1 og 6, der har det været 6'eren, der har været højst. Men lige nu er han egentlig meget mere til røg, så 7'erne og 8'erne har... Ja, men dem venter vi lige med. Ja, dem venter vi lige med. Men ja. han siger 6'eren. Tak for det. Kenneth? Jamen, jeg har nummer 5. Den tårne 10 år. Så tager vi ham, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Midtermanden. Gert. Gert. Det er nummer 6. Så tager vi Kristoffer. 1 og 8. Nej, 1. 1. Og du kan ikke sige 8, for det er mellem 1 og 6. 1. Michael. 8. Ja, nummer 3. Du har også nummer 3. Jeg kan bare fordi en vandring, der var i nummer 1. Ja. Så ud af de første 6, så er det Års Røjsk på Sherry, den fra Brave New Spirits, Hero-serien, der ligger nummer 1. Hvis vi så kun kigger på 7 og 8, Christoffer, ja. Kan du forholde dig til de 2 spørgsmål? Ja, nummer 10. Hvad for en så bedst der? Åse. Åse. Ja. Og 100%. Det er ikke bare mig. Det var... Gert er ikke lige røg. Jeg kan ikke lide dem. Han siger også 8. Altså nummer 7 har fået 10 ud. Altså den er på top på kære. Så det er 7'eren? Ja. 7'eren? Ja, 7. Og ude i stuen, Peter, du er mest til 8'eren. Vent lige. 1, 2, 3, 4. Ja. Ja. Tak. Helt sikkert. Og Jens og Palle, hvad siger I? Men jeg er lidt i tvivl om nu, hvem der er 7 og hvem der er 8. Vi kan bedst lide 7'eren, det er 17'eren. Vi kan lide den 17-årige bedst. Det er en 7, ikke? Om det er 7'eren eller 8'eren, det ved jeg ikke. 17 års, det er 7'eren. Så er den vi. Den vinder. Ja. Tak for det. Tommy? Jeg er fuldt på højde med de 2, så det er 17'eren. Modtaget slut. Ja, 17 års. Så det er 7'eren, der vinder af røgen, og det er Års Røjsken, der vinder på ikke-røg. Men 17 års Kolila, det er så den, der har fået flest point totalt set af de 2. Jeg ved ikke, om man skal tolke det sådan, at det er det, der er den bedste, men det er bare for
prøve at lave lidt sjov med det, så sige, hvad er det folk, de godt kan lide i den sammenhæng. Hvad kan du godt lide, Gert? Du vil have bourbon. Gert, han er ikke så meget til røg. Ja, han er bourbon. Har vi flere kommentarer i kommentarsporet ude, Claus? Ja, det bliver 8'eren for Klaas. Ja. Gert, jeg forstår godt, du ikke. Jeg har stået lidt i en splittelse mellem 7 og 8, men jeg tror, jeg har besluttet sig for 8. Jeg er ikke med på, at det er ikke helt nok til at nå op på niveau med karaktererne her. Tak for det. Men smagen på den er jo ikke decideret røg, sådan at jeg ja, måske. Nå, men hvis vi lige kan lukke boks 1. Christoffer. Det er svært. Nej, når jeg kigger på ham, så ved han godt. Jeg er trods alt ældre end ham. Og han har været nede og ligge på asfalten nogle gange, kan jeg huske. Men ikke på grund af dig, Nej, det var ikke kun på grund af mig. Det er aldrig på grund af dig, tror jeg. Nå, okay. Nå, men jeg håber, I har hygget lidt derude i stuerne, og også på Mauritius. Vi er lidt før tid. Vi har brugt 2 timer ud af 2,5 timer, men som jeg også skriver i brev, som jeg får ud sammen med samelsprøvene, at cirka afhængig af spørgsmål, kommentarer osv. Så vi har en halv time, vi kan fyre af med en sang eller kommentar fra jer ude i stuerne. Fordi jeg er sikker på, at Christoffer han kan snakke fra nu og så til søndag morgen. Hvis han ikke får mere whisky, vel at mærke. Men ellers så, jeg synes, det har været hyggeligt. Jeg synes, det har været spændende. Jeg håber også, I har synes, at det har været spændende at komme igennem de her 8 whiskyer, hvor jeg forsøgte at mappe dem lidt op mod hinanden for at prøve nogle ting af, for at se, hvad betyder alderen på destilleriet, hvad betyder fadtypen, og ikke mindst alkoholstyrken, specielt på de her 2. Glen Shiel, synes jeg var rigtig sjov at prøve at måle op mod hinanden. Og konklusionen for mit vedkommende i hvert fald, det er 2 half and half, og blandet sammen på, var det 57,3, der var OCD'en. Så var den der faktisk, i min optik, på min smag var den der i hvert fald. Men jeg kan godt tænke mig at prøve at høre, hvad siger I andre derude? Hvordan har det været at holde smagningen på den måde her, med det tema her? Tommy? Jeg synes, det har været ganske fint. Det er altid spændende at prøve de samme ting, som har været udsat for forskellige påvirkninger. Det synes jeg altid, så det har været rigtig godt. Dejligt. Jens og Palle? Jamen selve temaet med at prøve 2 identiske whiskyer, bare behandlet lidt forskelligt. De er jo ikke identiske, men 2 fra samme destilleri. Jeg synes, det er en rigtig god baggrund at gøre det på. Fordi så får vi også lidt nørdet lidt i at sige, hvad er det egentlig, der gør den ene, kan vi bedre lide end den anden? For vi kan lide dem alle sammen. Men der er bare nogle af dem, vi kan lide lidt bedre, så jeg synes, temaet er rigtig godt sat sammen. Ja, dejligt. Makkeren, hvad siger han? Jamen, jeg er enig med Palle her. Det er vores første online smagning, og den måde, det er gået på her, det har været fint. Super fint at prøve på at sammenligne og se nuancerne. Ja, dejligt. Peder, hvad siger han? Jamen, jeg synes, du har gjort det godt, Brian. Hvad skal jeg tage for? Jeg synes, du har gjort det godt i, at den her er lidt mere. Hvem snakker jeg med? Du snakker med de der nærfølgende, som sidder rundt omkring bordet og ud igennem. Det bliver lidt mere lokalt. Ja. Det har været sjovt, hvis du har været her. Du er velkommen til at være med her næste gang i hvert fald. Det er jeg glad ved at høre. Vi spørger sådan en taxa, Peder, det skal ikke Yes. Er der kommet nogle kommentarer ind på kommentarspor, Claus? Det har været hyggeligt og lærerigt fra Klaas.
Okay, super. Må jeg give en kommentar, som der ikke har noget med lige den her smagning at gøre? Ja, absolut. Jeg nød din whisky-julekalender sidste år. Og der er jo også nogle af dem, vi sidder og smager i dag, som måske har været i whisky-julekalenderen sidste år. Men jeg synes faktisk, det var en god... Okay. Men det var en god oplevelse at prøve de mange forskellige whiskyer. Så det har jeg stor fornøjelse af. Det er en kanon ting, du laver der. Har du investeret i en kalender i år også så? Nej, der sprang jeg over. Der er gået på portvin i år. Der er 4 tilbage, kan jeg sige, ud af de 300, vi har lavet, så det er bare at klø på. Okay. Det kan vi nå endnu så. Ja. Nej, rettere sagt, jeg satte mig for, at vi laver det antal, vi laver. Det tager også lidt tid at lave. Ikke fordi jeg skal pive det, slet ikke det. Vi hygger os med det, hustruen og jeg, lørdag og søndag, når vi ikke har andet at se til. Men vi har lavet 300 alt i alt. Det er inklusiv det er butikkens udvalg med flasker fra butikken af. Så er det med tidlige favoritter, og så er det tidlige favoritter med røg. Mere røg. Så samlet set har vi solgt, når de sidste 4 er solgt, 300 kalendere i år. Og der er de 4 tilbage, og så er det game over, og vi laver ikke flere i år. Vi har samlet set brugt 8.000 semmeglas i år. Ikke bare til whisky julekalender, men også til de her smagspakker, som I får ud til smagninger og deslige. Og det er altså med håndkraft. Jeg har stadigvæk hård hud her på tommelfingeren fra sidste års julekalender. Og det bliver nok ikke bedre i år, tænker jeg. Så. Vil du gerne have sample-glassene retur? Nej, helst ikke. Jeg kan ikke bruge dem til noget andet at fylde i skraldespanden. Men du er inde på noget, fordi nu har vi er blevet pålagt her fra 1. oktober og skal afregne emballageafgift. Så hvis I tømmer nogle flasker på et tidspunkt og lægger dem i min container heroppe, eller sampleflasker, så vil jeg godt lige have et stregsystem, så vi kan få det afregnet den anden vej. Fordi så kan vi trække det fra, nemlig. Men det er jo sjovt. Undskyld, hvad siger du? Flaskepant. Jamen, jeg foreslog det jo faktisk til det her lille forprojekt, der var med advokatfirma Krømer & Røgner, hvad hedder de, ude i Aarhus. Der var jeg med i forprojektet, hvor jeg foreslog dem, hvorfor laver man ikke et pantsystem, ligesom man gør på øl eller sodavand og deslige. Og det mente det var alt for bøvlet at implementere i EU, fordi det er jo en EU-implementering, man har lavet her. Så siger man, så må EU jo rette sig ind efter Danmark for en gang skyld i stedet for. Er det så fordi hvor vi skal regne ud per sampleflaske, eller per helflaske, eller halvflaske, eller hvad der noget, vi sælger, der skal vi regne emballage på fra 1. oktober. Ikke? Det er noget værre bureaukrati i min optik. Men det er sådan, det er. Men hvis der ikke er yderligere kommentarer, så vil jeg sige tusind tak for jeres deltagelse. Tak fordi I købte et smagkit. Og Tommy, vi ses på tirsdag. Det er det, vi gør. Og jeg ved ikke, om Peder han kommer i morgen, eller det bare var et tomt løfte. Men du er velkommen. Ja, det gør jeg. Nå, okay. Hvornår kommer du? Det skal jeg bare lige vide, for jeg får gæster kl. 12 nemlig. Han kommer på et tidspunkt. Ja, han kommer på et tidspunkt, ja. Ej, du kommer bare, Peder, og hvis det er, du kommer inden kommer uden for normal åbningstid, det vil sige, jamen, så ved du, hvor jeg bor henne. Sikkert samme sted. Det gør jeg. Det er godt. Men tusind tak for jeres deltagelse i hvert fald, og det var den sidste smagning, vi afholder i år. Men jeg har lagt i støbeskeen til de næste 4 smagninger næste år, så de kommer på shoppen inden så længe. Så jeg håber, at nogle af jer måske har lyst til at deltage næste år også. Vi er i hvert fald glade for, at I gerne vil være med os. Så tusind tak for den her gang, og tak for i aften. Hej. Tak. Tak. Hej. Hej. Hej.